Hej, mit navn det er Niklas Farup. Utroligt, det siger jeg egentlig hver dag, men nu siger det så igen i dag. Ja, jeg har tænkt lidt i dag på en anden mail, jeg har fået, hvor at jeg har der er en, der spørger, hvorfor gør jeg det her, hvorfor sidder og fortælle det her og lave videoblog. Jeg har sagt noget af det egentlig tidligere, men jeg tænker, jeg har jo egentlig aldrig fortalt det sådan helt grundlæggende hvorfor. Og hele ideen med at lave det her, det er simpelthen, at dig der ser det her, skal få en idé om, hvem jeg er. Jeg synes, jeg har en masse ting på hjertet. En masse ting, jeg har snakket med en hel masse mennesker om. Dem, der kender mig, ved, jeg er en, som aldrig kan holde kæft, rent ud sagt, som altid har en mening, eller et eller andet, jeg vil dele med nogen. Og det er sådan lidt ideen med den her blog her, at det er de meninger, der kommer ud. Så ideen er, at du skal få en idé om, hvem jeg er. Ideen er ikke, at jeg skal sidde og sige en masse ting, som er videnskabeligt rigtige, eller som en eller andet, men simpelthen ganske kun, hvad jeg mener, mine teorier, mine idéer, mine tanker. Så ideen med videobloggen kan også være, at jeg har haft en dårlig dag, og det ønsker jeg at dele, eller whatever. Altså det kan være hvad som helst. Jeg har prøvet enormt mange ting i mit liv. Jeg er 34 år, hvis jeg må spørge om det, og har prøvet sindssygt mange ting. Alt fra spirituelle oplevelser til fedeste arbejde med psykologi til at lave alle mulige forskellige ting. Og det er det arbejde, jeg deler. Det er de tanker, jeg deler med den her blog her. Jeg har en idé om, at jeg godt vil være med til at gøre verden til et bedre sted. Og i al beskedenhed. Det kan godt være, at jeg har måske lidt høje tanker om mig selv, når jeg siger sådan noget. Men det vil jeg virkelig gerne. Jeg vil virkelig gerne gøre en forskel. Og jeg vil virkelig gerne være med til at hjælpe en masse mennesker, der har det svært. Og jeg tænker, hvis der er nogen, der sidder og ser den her blog, jeg sidder og tænker, hold kæft mand, det er mig, eller hold kæft, sådan tænker jeg også. Så tør de måske at gøre noget ved det. De problemer, jeg selv har haft tidligere i mit eget liv, der har jeg måske gået og følt meget, eller gået og tænkt nogle gange, at jeg var en idiot, fordi jeg havde dem, eller jeg var ikke. Det var også åndssvagt, at jeg gik og havde det dårligt, eller det var også det ene og det andet, eller jeg havde sådan en evne til at nedgøre mig selv i forhold til de problemer, jeg havde. Og det er der også en masse andre, der gør. Og mit håb er bare, at dem, der ser det her, kan bruge det til at få noget mening med nogle ting i deres liv, eller få lidt hjælp en gang imellem, eller hjælp til selvhjælp en gang imellem. Eller måske blive inspireret, eller provokeret. Altså provokeret på den måde, at jeg tror på, hvis de gange i vores liv, hvor vi føler os provokeret i en positiv forstand, altså, jamen der tror jeg på, det er også der, hvor vi udvikler os. Det er også der, hvor vi finder ud af, hvad vi egentlig mener, når det kommer til stykket. Når tingene bliver sat på spidsen, der mener jeg så. Så det er sådan lidt det, jeg håber på, at selvfølgelig ikke, at jeg skal provokere alle, og nu skal jeg bare provokere hele verden, og nu skal alle bare gå og hade mig og sådan noget. Det er slet ikke på den måde, eller alle skal godt kunne lide mig, eller det tænker jeg egentlig ikke så meget over. Jeg tænker bare, at effekten af det her skal være, at der er nogen, der vil kunne bruge det. Nogen bliver provokeret, og nogen vil få mod til at ringe op og sige, jeg kan godt bruge noget hjælp, eller til at gøre det, der skal gøres i deres liv, for at de kan få det godt. Så det er sådan mit primære formål med den her blog. Og jeg har altid noget på hjertet på en eller anden måde. Jeg har så mange ting, jeg godt vil fortælle. Så hvorfor ikke lave en videoblog på det og bare fortælle hver dag? Og det er så primitivt med vind, der blæser og alt andet, fordi det er det, der udgør, det er det, der er meningen. Meningen er, at jeg skal ikke tage et stort kamera op og sidde og putte puder i hovedet og sidde og i et fint skjorte og sidde og gøre en anden. Det skal være mig. Og det her
farve. I en t-shirt, alt muligt andet, whatever. Det er i hvert fald mig, når jeg slapper allermest af. Så det er meningen med det. Så ja. Jeg håber, det gav mig svar. Men ja. Tak fordi du fulgte med.